Velkommen til i Marken med Vækst uge 40. Vi skal tale om tre ting. Vi skal tale om, at i nogle vinterrapsmarker er topudbytte allerede tabt. Ærgerligt, men prøv at kigge med. Vi skal tale om luseviden. Der er sket alverden siden sidste uge. Og så skal vi tale om, at rapsjordloppen er på vej ind i vinterrapsen nu og gør skade lige om lidt. Følg endelig med. Så er vi i Hvidemarken. Denne gang på tobladstadiet. Og det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt, hvis man gerne vil ud og køre jordmidler som bokser osv., som alle jo ved skal køres på etbladstadiet. Men endnu mere ærgerligt er det, at siden sidste uge er der i registreringsnettet fundet bladlus i 75% af markerne. Det er rigtig meget. Det vil sige, at rigtig mange af jer absolut skal overveje at køre mod bladlus. Det er bare ikke nu. Jordmidlerne er meget, meget snarest muligt nu. God jordfugt, så det skal nok gå, selvom det er til den ene side. Men bladlusen skal vente til 3-4 bladstadiet og køres igen. Ja, desværre om 14 dage cirka. Til den tid kan man måske tage mangan med. Men det er forkert at tage bladlusemiddel med så tidligt i sådan en mark som det her. I kommer for tidligt med det ene og for sent med det andet. Og til de af jer, der har noget at køre ukrudtbehandlingen tidligt, må jeg trøste jer og sige, at ja, der har været svidninger, som man kan se i misten her, og man kan se, at bladene er blevet straffet, men det er ukrudtet del med os. Prøv at se, hvor lystigt det gror i misten i forhold til ude i marken. Og svidningen, den er væk om 10-14 dage. Ingen uro over det. Så er vi vinterraps sidste september. Ganske pæne planter. Har I lyst til at se forklaringen på, at nogen høster 4 tons og andre 5 tons? Det er ikke på grund af kamille og valmuer. Dem kan vi klare med bælkar. Men det er fordi nogen af jer er for langt tid om at komme ud af starthullerne. Og se en mark her, hvor 10% af marken står med nogle meget, meget sølle planter i spildkornstriberne. Fordi det har taget alt for lang tid med at få dem bekæmpet. Sprøjtningen er faldet for sent. Det er da klart, at man ikke høster topudbytte sådan en mark. Det er simpelthen bare ikke godt nok. I rigtig mange vinterrapsmarker er stadiet nu netop, i hvert fald her i den kommende uge, omkring 6-bladstadiet, som vi har nævnt, er det rigtige stadie, hvis man har planlagt at køre den store dosis af bælkar. Den timing passer også rigtig fint til at medtage pyrethud imod rapsjordloppens larve, som netop nu begynder at gøre skade. Den skade, som vi, hvis den kommer, ikke nogensinde kan gøre op igen. Så den kommende uge vil være rigtig fint at få kombineret bælkaren og en pyrethudsprøjtning mod rapsjordloppens larve.